Velkommen til den her lille gennemgang af, hvordan man kan lave workflow i opgavehåndtering med den nye version 9 af produktet. For at det kan lade sig gøre, så skal vi have en skabelon. En skabelon, som indeholder en række opgaver, som skal eksekveres i en rækkefølge, som I har fået defineret, altså et workflow. Når jeg har navngivet min skabelon, så går jeg ind og opretter en række opgaver. I det her tilfælde har jeg bare valgt at kalde det noget generisk, og jeg har valgt, at det er mig selv, der bliver angivet som den, der er indehaver opgaven. Men prøv at lægge mærke til, at jeg klikker på marker i stedet for på tilknyt. Det kommer jeg tilbage til, hvad det har af implikationer lidt senere. Så nu har jeg oprettet en opgave. Nu opretter jeg en opgave 2, og den er nøjagtig magen til den, du lige havde set før. Og jeg gør nøjagtigt det samme, som jeg har gjort før. Jeg angiver mig som bruger, og jeg angiver marker i det, der skal ske med opgaven. Og jeg opretter en tredje opgave, og når jeg er færdig med at gøre det, så det, der mangler for, at jeg kan fortælle skabelonen, hvordan jeg gerne vil have, at de her opgaver skal udføres, det er, at jeg går ind og angiver en opgaveafhængighed. Det gør jeg ved, at jeg går ind og markerer de tre opgaver, og klikker på knappen opgaveafhængighed. Det er en lille bitte smule tricky, fordi at det er lidt svært at få musen til at virke ordentligt, men ideen er, at du trækker nedad og mod højre, og så vælger, hvor du vil have, den skal ligge under. Så hvis man nu trækker nedad, og så vælger overordnet, og så klikker på den, man skal have, den skal være overordnet over, ja, så rykker den ned under den, og vi gør det samme for nummer 3. Så når vi har gjort det, så vil opgave 2 blive udført efter opgave 1, og opgave 3 efter opgave 2. Det er sådan set det, der mangler for, at vi har fået en skabelon på plads. Så lad os se, hvordan det virker i praksis. Vi går ind og opretter en ny sag, og vi bruger den her skabelon, vi lige har lavet, og angiver en bruger for det. Og det er sådan set det eneste, jeg skal bruge her. Vi skal lige huske at give det emne, ellers så vil vi ikke kunne starte sagen. Når jeg klikker på save, eller på gem-knappen, så prøv at se, at jeg har de her tre opgaver. Når jeg klikker på tilføj forespørgsel, så går opgave 1 i gang. Men de to andre opgaver, de ligger og venter på, at den anden bliver færdig. Så hvis jeg nu går til forespørgsler, og klikker på mine åbne opgaver, så ligger opgave 1, men opgave 2 og 3 ligger der ikke. Hvis jeg nu går ind på min opgave 1 og redigerer den, så lad os antage, at nu har jeg udført opgave 1. Lige så snart, at jeg vælger at ændre status fra åben sag til lukket sag, så prøv at se, hvad der sker. Jeg klikker på gem. Når jeg nu går tilbage i mine forespørgsler og gør det samme, som jeg gjorde før, mine åbne opgaver, så jeg ser, der er en åben opgave igen, og den opgave er nummer 2. Så den er altså først blevet eksekveret og sat til at være åben på det tidspunkt, hvor opgave 1 er færdig. Og tilsvarende, når jeg nu lukker den her sag og klikker på gem, ja, så vil opgave 3 blive initieret. Så det er altså en måde, man kan sikre sig på, at man laver ting i den rækkefølge, hvor det giver mening at gøre det. I det her tilfælde er det en forholdsvis simpel en, men det kunne også godt være en kompliceret en med 2-3 ting, der kørte parallelt og skulle afsluttes alle tre, før man gik videre til andet. Så det er workflow, nemt og praktisk.